Ja, Erki. Velkommen tilbage til Herning. Hvordan er det at være tilbage? Tak. Jeg har faktisk snakket med Petri i samme tiden, og han spurgte for mig, hvornår du har tid at komme på besøg i Herning. Og jeg plejer at rejse til Herning mindst den et gang om år. Normalt er jeg besøg hos Ernst Andersen, som er mit bisom født år 90 her i Herning. Godfader og hans kone, Charlotte, godmor. Så nu jeg fik tid at komme her, og heldigvis ser jeg også den fine ishockeykamp i aften. Ja, det var en rigtig topkamp i aften med Herning og Sønderjyske. Hvordan oplever du kampen derinde? Jeg synes, det var det. Begge hold spiller fint ishockey. Jeg synes, efter min mening, at dommeren var ikke den helt samme niveau som begge hold. Men jeg synes, efter de 60 minutter hårdt ishockey begge sider, den rigtige hold vandt. Du smed den første puk i dag. Hvordan var det for dig? Jamen, når de begyndte at synge mit efternavn, det var 17 år siden de har tilskuerne, og Herning Rulligans har gjort den. Det var utrolig fint oplevelse til mig. Stemningen var utrolig fint. Da jeg begyndte at følge ishockey her i Herning, der var du en af stjernerne. Og hver gang du scorede, så vi violinen. Hvor kommer den fra? Det er faktisk, jeg har sagt en par gange i dag. Det var uheld. Dengang jeg var her, Joni Vento spilt, og Petri, vi spiller powerplay. Og en fordel var det, at vi kan snakke på finsk på isen. Og modstande, hvis det er danskerne, de kan ikke forstå, hvad vi ser. Jeg sagde til Petri, giv hård passning til backhjørnet. Jeg skøjte. Og Petri lavede den. Og jeg fik pucken, og jeg kastede det ind. Og det var lige pludselig kommende violin, og det var helt uheld. Mange af fansen kan jo selvfølgelig stadigvæk huske dig. Hvordan synes du, fansen de var i dag, og oplever den stemning, der er i dag i forhold til dengang? Jamen, det fans kultur, specielt her i Herning og Danmark, det er anderledes, som vi har i Finland. At, den stemning, det er bare god.